God morgen venner, og velkommen tilbage til min kanal. I skulle lige blive sat op på hylden igen, fordi det er der er bedst. Det er simpelthen der kommer bedst lys. Det er lidt tid siden, at jeg sidst har filmet. Det var lige midt i peak week, jeg filmede. Og jeg lovede jo egentlig, at jeg ville gerne lave en showvlog, men det kom jeg aldrig nogensinde til, fordi at hvis man følger mig på Instagram, så kan man se, at det eneste content, jeg har taget, det er måske alt i alt 10 billeder, hvis det overhovedet kan gøre det. Så der var ikke rigtig noget, altså jo, jeg har også billeder og videoer og sådan noget, men jeg har bare ikke rigtig noget sammenhængende, så det kom jeg ikke til at lave. Og det er jo nok mest alt, fordi at da jeg ligesom var i øjeblikket, der var det nok bare med at suge det ind, i stedet for at skulle filme og tage billeder. Og, ja. Så alle de billeder, jeg har, det er heller ikke nogen, jeg sådan selv har taget. Det er, jo, jeg har taget nogle billeder med Riskit, så mit nummer. Men ellers er det faktisk billeder som mine venner og familie og showbilleder. Så derfor er der ikke kommet noget op siden. Men jeg tænkte, at hold da op, min stemme den knækker. Men jeg tænkte, at i dag vil jeg tage med på et oppertræning, og så er der jo i dag kun 8 dage til at vi tager til USA. Ja, det er så crazy. Vi flyver den 2. oktober, som jeg højst sandsynligt har sagt 1000 gange. Og i dag, når jeg filmer, er det den 23. september. Så det er lige om lidt. Men jeg vil få lavet noget morgenmad, og så vil jeg tage med på en oppertræning. Jeg tænker, at inden vi lige går i fuld gang med den her video, så, eller ikke fuld gang, men inden vi går videre til træningen, så vil jeg lige hurtigt fortælle også i forhold til showet, at hvis man ikke følger mig på Instagram, fordi der har man nok set det, men det gik jo rigtig godt. For mig var showet sådan, at jeg skal lige finde ud af, om scenen det overhovedet er noget for mig. Eller om jeg i realiteten bare godt kan lide at træne, fordi det kan jo godt være, at man godt kan lide processen om at være på prep. Eller man egentlig godt bare kan lide at træne og spise sundt. Det er jo ikke sikkert, at man godt kan lide at gå på scenen. Så det var jeg super spændt på, men jeg synes faktisk, det var en super fed oplevelse. Jeg synes ikke rigtigt, at jeg havde noget nervøsitet i kroppen, men jeg tror også, det handler om, at altså, hvordan man har det på hele preppen, og hvordan det er mentalt. Og selvfølgelig også, hvad for en coach man har, og hvad de har sagt til en. Men umiddelbart, så følte jeg ikke rigtigt, der var noget nervøsitet. Jeg følte, altså jo, når man sådan står der aktivt bag scenetæppet og skal til og ind, og man kan høre folk, så kunne man godt lige blive sådan lidt, okay, der er faktisk mennesker. Også fordi der rent faktisk var fyldt sal, så det var vildt. Jeg kunne også godt mærke, at da jeg så kom op på scenen, så gik det hele sådan en lille smule. Det gik lidt hurtigt, fordi man bare sådan rusher igennem, og man har sådan adrenalin i kroppen. Men jeg føler, at det gik okay. Altså, jeg er ikke utilfreds til, at det var min første gang. Jeg kan godt se på mine billeder, at min posering kunne være bedre, og jeg ved også godt, at jeg skal være meget større for at kunne følge med. Men som sagt, så var det jo lidt mere for at finde ud af, om det var noget for mig. Og der er nok også noget med, at før jeg havde den coach, jeg havde, da jeg skulle på scenen, der var der noget downsizing og noget, som totalt modstrider den klasse, jeg egentlig stiller op i. Så helt klart, den her offseason bliver meget bedre, men mit lykkenummer på showet, det ligger her. Jeg havde nummer 173, og jeg stillede i Open Class A, og der var jeg altså den eneste, der var, så selvfølgelig kom jeg jo igennem en førsteplads. Det er der ikke så meget at gøre ved, og det var jeg egentlig også indforstået med, fordi at der er ikke så meget wellness at komme efter i Danmark. Så for mig var det var fint nok. Altså, igen, jeg brugte det til ligesom at lære scenen at kende. Og så var der en masters atlet, der stillede op, og så var jeg faktisk sådan lidt, jeg troede egentlig, det var det. Okay, du får din medalje, here you go, værsgo, gå ned. Men der var så åbenbart også en wellness
overall, som jeg ikke vidste, der var. Som jeg også endte med at vinde. Så altså alt i alt tilfreds. Men ja, som sagt, så vidste jeg også godt, at jeg manglede noget mere størrelse, noget mere condition, og mine poseringer skal jeg også øve. Det er jeg også klar over, men helt sikkert så har jeg været tilfreds med det, jeg kom med. Hvis man har fulgt med på min Instagram fra starten af, at jeg fik en coach, så ved man godt, hvordan min posering den har været. Men selvfølgelig så skal der stadigvæk øves, der skal arbejdes, og der skal bare ske noget hver dag. Så nu bliver det fedt lige at komme over og få lidt motivation. Jeg synes faktisk, at her reverse playen har min motivation været høj i forhold til træning, men ja, det der mad der, har godt nok været lidt op og ned i forhold til sådan, fordi man i sit mind har meget sådan, og nu spiser jeg, fordi jeg ved ikke, hvornår jeg får mad igen. Og så har man også været sådan lidt sådan, jeg skal også lige have lov at have lidt slik, fordi at det har jeg ikke fået længe, men så er det, man begynder at få den her hjerne op igen. Så. Men umiddelbart så har jeg haft det virkelig godt hele mit prep, og jeg har haft det virkelig godt på showday. Og så synes jeg faktisk, det har været her efter, det har været svært, fordi man lige skal finde ud af. Men alt i alt er godt nu, og jeg glæder mig til at holde ferie, jeg glæder mig til at komme lidt væk fra alt det her stramme program. Og jeg kan helt klart også mærke nu, at sådan i forhold til, at når jeg skal vælge mad på ferie og sådan noget, så tror jeg også, det bliver nogle helt andre ting, jeg kommer til at vælge. Fordi at min hjerne, den er nogle andre steder nu. Men det var bare lige for at optælle lidt i forhold til, hvad der skete sidst. Ja, så to gange guld, lad os kalde det. Og så skal jeg lave noget morgenmad nu, og så skal vi ud og træne op. Så never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality, is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub, or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me. But they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen, oh the irony. To hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't never say never. And turn your mind into the truest of go-getters. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never... Så blev jeg færdig med at træne, og jeg er lige kommet hjem. Det er derfor, jeg sidder i bilen stadigvæk. Jeg ikke lige. Og min hår, det er alle steder, fordi det er sådan... det kan slet ikke lige magte noget som helst. Nu skal jeg ind og have frokost, og så skal jeg i bad, og så skal jeg på arbejde senere, og så skal jeg ud og have massage, så det glæder jeg mig helt meget til. Men ja. Der var en øvelse, jeg ikke fik filmet i dag. Det var simpelthen bare ren biceps, jeg ikke fik filmet, men alt andet, det har I lige set. Nu skal jeg ind og have noget frokost, fordi jeg er ved at dø sulten, min mave den knurrer for sindssygt, så yes. Jeg kommer lige ind, mens jeg sidder og redigerer den her video, fordi det er lige gået op for mig, at jeg har ikke lavet en outro til den her video. Det var bare en lille kort video med en træning, og så lige lidt snak om, hvordan det er gået til showet. Og så har jeg jo bare haft brug for en pause for at lave YouTube-videoer, og for generelt at lave content, fordi at jeg havde brug for at komme tilbage på sporet i forhold til min mad og min træning, og lige komme tilbage til det rigtige liv igen. Men jeg håber, I har været glade for at se med på den her video, og jeg glæder mig selvfølgelig rigtig meget til at lave flere videoer igen. Og hvis du ikke allerede gør det, så husk at subscribe til min kanal, så kan du altid se, hvornår der kommer nye videoer. Og ellers så ses vi bare indtil næste gang.